Okay. Vi er i gang med en ny GTA-video, mig og Jonas. GTA part 2 i Golfparken. Og vi har fundet et flyvehop, I skal se, men vi skal lige have fundet noget, vi kan køre over det med. Så indtil der, hygge jer. Au. For satan. Tag den lille. Og så er vi på vej derover. Og Jonas han ved lige hvor det er, tror jeg. Gør du det, Jonas? Ja, mand, det er lige her. Okay. Jeg er så klog. Så ser vi. Ja. Vi failede. Så prøver vi lige igen. Og den her gang vil vi fail. Nederen. Kom der, op. Sprinkler. Dø. Mand. Au. Farvel YouTube, det var alt for denne gang. Undskyld. Ikke nu. Okay. Jonas han prøver lige at finde ud af, hvad vi skal lave. Hey Jonas, skal vi spille golf? Ja, måske nej. Okay. Lad os finde en lækker bil. Og vi bruger altså koder, okay? Ej, det er bare gas. Det er bare gas. Men det lugter. Haha. Ja, det ved. Er I til damer? Yeah. Det var vi enige om. For satan! Nu kører du ordentligt, Jonas. Vi skal ikke miste vores golfvogn. Hvad fanden, Jonas? Det er sgu da skide farligt. Men den holdt op med alarm. Se, det er også sådan, man skal gøre med børn. Små børn. Man kommer bare med en gummihammer, eller sådan et der hammer dem om i hovedet. Så er de stille. Eller, det kan også bare være en almindelig hammer. Au, for helvede! Ja, så siger vi farvel YouTube. Ses. Fra Karl og Jonas.